det første så var det en fed kulisse. Tænk, hvis vi kunne have nogle flere af dem. Jeg synes, det var dejligt at se stadion, og det var dejligt at mærke folk. Der var en utrolig god energi herinde i går, og det er det, vi søger, det er det, vi synes er sjovt. Så lad os endelig få en hel masse flere af dem. Det er noget, der også er med til at udvikle både spillet og også spillerne. Så kulissen var i orden, og det var i sig selv rigtig godt. Kampen var vel mere intens, og kan man sige, tempofyldt, end den var præget af godt spil. Men der var utrolig mange dueller, der var tætte, meget hurtigt spil til tider, men det var vel ikke sådan, at nogle af holdene sådan, spillede fantastisk godt spil, men to hold, som gjorde det svært for hinanden. Og det var virkelig et slag, som blev afgjort også på marginaler. Vi synes, vi spiller en fin første halvleg, selvom vi ikke er tilfredse i pausen, og jeg stadig ikke fastholde, at vi skulle gøre tingene bedre, end vi gjorde i første halvleg. Der er masser af muligheder for at finde ro i spillet. Der var tider, hvor vi satte bolden på spil for tidligt, hvor der var plads at spille i, og det udnyttede vi ikke, men det forsøgte vi så også, om vi kunne finde i anden halvleg, det blev bestemt ikke bedre. Og det gjorde, at FCK fik mere held med at trykke os og samle bolde op og ligesom beholde trykket på os. Og det udløser så de her hjørnespark. De har fire hjørnespark score på de to af dem i kampen. Og indkast og så videre. I åbent spil synes jeg ikke, at det sådan er, fordi de laver store chancer på os. Vi står egentlig rimelig fint, men vi formår ikke selv at holde fast. Og vi formår heller ikke rigtigt at stikke til dem. Der er en kampafgørende situation, hvor Gunde har en rigtig, rigtig fin aktion, en god omstilling, og Kim Christensen har en fantastisk redning, synes jeg, i et vigtigt tidspunkt. Stilling er 2-2, og det mål kunne godt have gjort, at det har gået anderledes, det er klart. Men redningen er stærk, og de scorer sig på en tilfældighed til sidst. Så vi er selvfølgelig ærgerlige over resultatet, og vi er også lidt ærgerlige over, at vi mener, at vi kunne have gjort det bedre. Men det er også et naturligt resultat, i og med at FCK sådan fik sat sig på os rent fysisk, og vi formåede ikke at komme ordentligt ud af det. Hvor føler du, at det her ligesom stiller os nu i forhold til det, der ligesom var vores mål, da vi kom ud til foråret, altså andenpladsen? Jamen, altså, der skal jo ikke have tvivl om, at vi er skuffet over, at vi missede den mulighed. Det var at kunne lægge pres på til sidst, og vi drømmer om mest muligt, og med en sejr havde det været rigtig, rigtig sjovt. For det første havde vi øget afstanden til Randers, og for det andet så havde vi også kommet tættere på FCK, og hvem ved. Så det er vi jo naturligvis skuffet over, var det i går og er det i dag, men der er, som jeg siger, så er der en ny dag i morgen, og når vi kommer ind her senere på ugen, så er vi fuldstændig klar over, at der er masser at vinde endnu. Den anden plads har så meget godt i sig. Man har sikret fire rigtig store europæiske kampe. Hvis man kommer forbi den første, er man sikret europæisk gruppespil. Jeg har muligheden for at få nogle store kampe, og de europæiske pladser er noget, vi gerne vil. Så der er så meget at spille for på den der anden plads. Så vi ryster hovedet og kommer videre og sigter på søndag, hvor der er en fantastisk kamp igen mod Randers. Og en kamp, som der er kæmpe stor gevinst ved at vinde. Så vi tager til Randers og gør, hvad vi kan for at vinde den kamp, fordi så ser det rigtig godt ud. Til kampen på søndag, der har vi har lidt spillere, der er ude i nogle karantæner, og vi har også lidt småskader. Altså, du skal vel også kigge lidt på brikkerne på taktiktavlen, kan man sige? Ja, det er jo det er noget, vi gør hver uge. Det er naturligt på det her tidspunkt af året, at der er karantæner, og vi er måned ved et par stykker i næste uge. Vi har Ricardo, som desværre kom ind jo startede med at gøre det godt, og så mærker han et rive i baglåret, så det skal vi have overblikket over. Vi har Uffe, som vi har ude, som efter OB-kampen havde problemer med sit ene knæ, og som vi sådan bliver nødt til at følge lidt dag for dag, for at finde ud af, hvor langt han kommer med det, og er usikker på, hvor langt han når i den her uge. Vi gør, hvad vi kan, og vi kigger på det. Det er svært at sige et tid på det, men vi håber på, at det kan være på søndag, men det kan også være, at der går en uge mere. Knæet skal være i orden, og vi skal også se ham reagere ordentligt på den træning, vi putter på ham først, og at knæet kan holde til den træning. Men det efterlader selvfølgelig
nogle andre spillere, der skal spille, og sådan er det jo altid. Og, vi har før og har lige kigget tilbage på en periode, hvor vi spillede en del kampe, og der var spillere, der trådte til og var spillet godt, og jeg synes, vi har en god trup. Og, vi stiller med et rigtig godt hold på søndag. Det er alle træneres lod at skulle kigge på en trup, som er nogle gange er decimeret. Som træner vil man gerne have alle med, altid, men det er jo bare ikke realiteterne. Så vi er 100% klar med et rigtig godt hold på søndag.